Yes, Mathilda. Og jeg har Mie med mig i dag. Ja. Oh. Okay, og min lillebror. Som hej. Som sejler. Jo. Fik et like. Ja. Og vi er i Gilei. Jeg har fundet ud af, at der ikke er nogen særlig meget spændende steder i Gilei, så vi hedder Gileleis bande, der lige kører forbi der. Nå, vi går videre ned til havet. Jeg har overtaget selvstangen her. Jeg ved ikke, om man må være her. Og jeg fysisk stinker. Pink Tyler. Hvor er den ved havet? Jeg er ved havet. Jeg er ved havet. Er det ikke klart? Det er så dejligt. Jeg er dejligt. Yay. Så han er tryg. Han ved ikke, om han tager tryg. Tøj er tryg. Står det vildt sygt ned. Han er bange for, at den her begynder. Udtryksbånd. Ja, bare tryk. Som du lyver. Nej. Er ikke bare sjovt? Nej. Vinkelig.